Velkommen til endnu en omgang elektrisk. Det er lang tid siden, men nu skal det være, og vi skal kigge nærmere på selvkørende biler. Eller nærmere måske en af Danmarks første Level 2 selvkørende bil. Det er en Ford Mustang Mach-E, som har fået glæden af at være de første i Danmark, som nu kan det her. Og hvad det betyder, og hvad det kommer til at gøre for dig og din kørsel, det skal vi kigge nærmere nu her. Velkommen endnu en gang til Elektrisk. Selvkørende betyder egentlig, at man nu ikke behøver længere, når man sidder i en Ford Mustang Mach-E, at benytte sig af at holde hænderne på rattet. Det har jo været sådan hidtil, at det selvkørende meldt, det kunne man godt få prøvet, men det var sådan noget, stadigvæk have hænderne på rattet, og så kunne den køre sig selv. Nu kan man faktisk tage dem helt af og ikke længere holde, og så i stedet for bare bruge hænderne til så meget andet. Jeg vil sige, jeg har prøvet faktisk for 7 år siden, prøvede jeg den første Tesla Model S, da de kom ud og lancerede deres selvkørende element, som var altså fuldstændig sindssyg, for den kunne alt. Den var fuldstændig selvkørende, og du må køre alle steder med det, næsten. Så mulighederne har været der i lang tid, og hvis man spørger Elon Musk, så skulle vi også have haft den selvkørende bil for længst. Men den mand har bare fokuseret på så meget andet, end det han egentlig burde, og det har vi jo så af gode grunde ikke endnu. Men nu har altså Ford herhjemme i Danmark fået lov til at gå op til niveau 2. Man snakker fra 1 til niveau 5, når man snakker selvkørende biler, hvor niveau 1 er, at du skal jo selv køre og styre, og hvad ved jeg. Så kan du altså nu rykke op på at et yderligere niveau, det der hedder niveau 2+. Og det betyder, ja, hænderne for rattet. I Tyskland, der har Mercedes og BMW fået muligheden for at rykke op til niveau 3. Og det ekstra niveau betyder, at man faktisk ikke engang behøver at have hænderne, eller øjnene på rattet mod vejen. Der kan man sidde og gøre, hvad man vil. Men det skal man altså her. Man skal stadig have øjnene ude, men man behøver ikke længere at holde. Men lad os da køre afsted og få prøvet den her lille nye teknologi på de her såkaldte blue zones, altså visse steder rundt omkring i landet, hvor man kan køre uden hænder på rattet. Nå, hvad er så de her blue zones? En blue zones, det er eksempelvis motorvejen nu her. Nu kører jeg på motorvejen, hvor at der er 2 baner. Der skal jo minimum være 2 baner, altså hver retning. Og der skal heller ikke være cykelsti. Så er det blandt andet en blue zone. Nu kører jeg på en lukket motorvej, og der er i den grad ikke nogen cykelstier til den ene eller anden side, og der er i den grad også 2 baner. Så blue zone er aktiveret, og det kommer den selv frem med på skærmen. Så siger den, prøv at høre, nu når du kører med autopiloten på, så er der hermed en blue zone, og så overtager vi. Og så kan den sådan set, som du kan se her, køre fuldstændig uden at den blinker eller bipper eller gør ikke noget, og jeg kan sidde, som jeg vil. Problemet er jo her. Nu kommer det store adfærdspsykologi. Hvad skal du bruge de her hænder til? Hvor skal de være henne? Fordi du er vant til, at de er her. Og så sidder de der og slapper af, og du ved, gør et eller andet sådan. Men nu skal de bare være i skødet, eller sidde sådan her, eller pille næse, eller ja. Der er mange muligheder. Det er ikke alt, der er lige smart at gøre. Men det er klart en forandring af din kørsel. Og helt klart noget, som hvis du spørger mig, er et kæmpe plus. Altså kæmpe plus. Det, at jeg kan sidde og køre en længere tur nu her, uden at skulle koncentrere mig om at sidde og holde fast i rattet, er faktisk en lille detalje, der gør rigtig, rigtig meget. Du tænker næppe over det, når du sådan set kører bil. Men det, at dine hænder altid skal hæves, og altid, du vil holde på rattet og være der, det ligger det jo ikke naturligt. Det kan godt være, du har et armstøt, du kan læne den ene på, men det er stadigvæk ikke naturligt for dig at have dine hænder taget fat i et eller andet. Det er mere naturligt for dem at bare ligge i skødet, eller du vil slappe af på. Det vil sige, at man slapper meget mere af. Jeg har nu prøvet at køre, ikke synderligt meget, men nogle kilometer med det her, og har oplevet en helt anden ro, en helt anden glæde ved at skulle køre langt, altså fordi jeg ikke skal koncentrere mig om det. Jeg skal stadigvæk kigge på vejen. Der sidder stadig den her lille tracker, så hvis jeg kigger væk, eller jeg blokerer den, som jeg gør nu, så bipper den. For at sige, du skal lige holde øje med trafikken. Og det er der, hvor at niveau 2+ gør forskellen, og niveau 3 er der, hvor man ikke behøver at gøre det.
Men en lille forskel faktisk, fik jeg at vide, at hvis du er en niveau 3 bil, og du ikke skal kigge på vejen, du skal ikke holde fast i rattet, og bilen kører sig selv, så er det faktisk heller ikke dig, der er ansvarlig for bilen eller kørslen. Så hvis noget går galt, så er det faktisk producenten, der er ansvarlig for det. Så det er jo helt klart et element, som også er lidt interessant for producenten af bilen. Hvis de skal rykke op til niveau 3, jamen, så skal rigtig mange parametre være til stede. I det her tilfælde er det klart mere nemt at få de her blue zones, fordi er det en vej med 2 vejbaner mod hver sit, og der ikke er en cykelsti, jamen så er det okay, og du ved, der er ikke for meget sol, og hvad ved jeg. Mulighederne er ret mange, og blue zones er rimelig, at der er ufattelig meget blue zones i Danmark. Jeg fik at vide også, at der var faktisk i Danmark i forhold til resten af Europa, er der næsten rekordmange blue zones.